der i stedet for Jakob Ankersen, som godt nok også har set slidt ud. Og det skal han bestemt også have lov til at være her, Jakob Ankersen. Ja, det har ikke været samme energi, som vi er vant til at se. Han ryster også på hovedet. Kom igen, Rik, spørg! Kig op! Come on, come on, come on!
Hey! Hey!